Hej, jeg er Georgia. I denne video skal vi lære, hvordan man installerer IBO Player Pro på dit Samsung Smart TV. Det er super nemt, så følg med trin for trin. Og hvis du har spørgsmål eller forslag, så skriv dem bare i kommentarfeltet nedenfor. Jeg vil være glad for at hjælpe. Først skal du tænde dit TV og trykke på hjem-knappen i midten af din fjernbetjening. På startsiden skal du navigere til Apps. I øverste højre hjørne vil du se en søgebar. Klik på den. Skriv IBO Player Pro, og du vil se applikationen vises. Klik på OK for at åbne appens detaljer, og klik derefter på Installer. Når appen er installeret, skal du klikke på Åbn. Når du åbner appen, vil din MAC-adresse og enhedsnøgle blive vist på skærmen. Sørg for at skrive disse ned. Du får brug for dem for at aktivere appen og tilføje din playliste. Husk, at IBO Player Pro ikke leverer en playliste, så du skal selv tilføje en. Hvis du ikke har en, så kan du tjekke linksene i beskrivelsen eller den første kommentar for de bedste playlistetjenester. Desuden er appen gratis de første 7 dage, men efter det skal du aktivere den, da det er en betalt app. Bare rolig. Jeg har også inkluderet links til de bedste udbydere af livstidsplaner for IBO Player i beskrivelsen eller den første kommentar samt en guide til, hvordan du aktiverer den. Og det var det. Din Samsung TV er nu sat op med IBO Player Pro. Tusind tak for, at du så med. Hvis denne vejledning var nyttig, så glem ikke at like denne video, abonnere for flere tutorials og efterlade en kommentar, hvis du har spørgsmål. Vi ses i den næste video.